Så er HC undertaget på langfart igen. Deklareret 390 km ud og hjem. Så det er ret langt, man kan sige. Vi har lige integreret en boble, der gav 5,2 fra bund til top. Det er den kraftigste termitboble i mit liv. Vi er lige nu at slås og HC med en, der giver knap og nok 4 meter. Og vi er i 2500 meters højde. Vi mangler 140 km ud til vendepunktet, og så er det ellers 390 hjem igen. Skulle det nu risikere, at den går igennem, så er det også en Danmarks rekord. Jens er over 5 meter lige nu. Okay. Ganske god termik, må man sige. Nu er vi i 2700.